Thy håndbold! Hey! Okay. Er jeg den eneste, som har det sådan? Det kan godt være, at de ikke nåede at gå hele vejen, men de gjorde det fucking sindssygt. Er vi enige om det? Er vi enige? Og når jeg sad og så jeres kampe i tv, så jeg tit, at der blev snakket om, at I havde nogle ret sindssyge fans, faktisk. Og jeg har også på fornemmelsen, at der er nogle Mors Thy fans til stede i dag. Og det jeg så dem gøre på tv, det var den der Mors Thy. Mors Thy. Mors Thy. Spørgsmålet er, drenge, har I nogensinde prøvet at lave den der ting, de plejer at lave i fodbold? Har I prøvet at lave den før? I har lavet den før? Kan I så ikke lige lave den med publikum derude, for jeg er sikker på, at de er med på den. Og prøv at høre her, det kan godt være, at man ikke har vundet DM i den her omgang, men i min verden, der er de stadigvæk en flok fucking champions. Yeah, det er sådan, det er kæreste, yeah! Er I klar på fast igen, så er vi jeres lokale håndboldhænder! Lad mig se nogle pegefingre der, yeah! I nat føler jeg bare som en goddamn champ. Vores Thy skruer op for den anden, det er vores tur. Vores brandgårdskaber, der klub, er der red, så vi får en stand. Fester hardcore i den hårde, tænker pige på dit knæ. Vi går til det blå, som en tøs som en tag. Rør som en gård, vil jeg eksplodere, tænker pop og vi pop. Hænder det op, som om vi pakkede godt. Indtil vi lader bliver gangster for, skal du give mig et der bliver det bare ved godt. Her er svagt skål for min champ. Vi har kort. Syg med. Syg med. Jeg kan ikke høre jer. Hele vejen tilbage. Sidste vi gik for gaden til det stjerne skær. For ans, man til gladskab, der der kan rap til den dag. Så på dig det nej sted, så fils. Men for det her bare tak, de er ikke folk. Så må sige det skide bare i fingeren op. Det går smooth, så vi kan prøve at blive stedet op. Lægge det top, så kage, kommer det som job. For en gang igen, ligesom tracket boss. Land it plus, hit fan masters, hunt the champions. Mors Thy, the other one. Lad os se de pegefingre fra Mors Thy, drenge. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at de pegefingre strider. Helt op med den sidste, også med mig ved. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at de pegefingre strider. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at de pegefingre strider. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at de pegefingre strider. Er I klar på at hoppe? Hvis du føler dig som en etter, op, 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 op. Som B, han siger, at han drømmer sin håndboldkarriere og starter med at lave musik, for han synes, det er for vildt, det der. Mine damer og herrer, sidste Mors Thy
Giv lige en kæmpe stor hånd til vores drenge her. Mors Thy, mine damer og herrer! Mors Thy! Mors Thy!